Jeg er inviteret til karneval, fordi jeg har engang skudt et elstyr. Og jeg skød den nede ved Jungshoved, og så lagde jeg den op på tagbagagebæren og begyndte så at køre op over Storstrømsbroen. Men hvad jeg ikke vidste, det var, at kuglen den havde ikke dræbt elstyret, men bare strejfede kraniet og slåede dyret bæb, så den var ikke død. Og så jeg kører altså rundt med et levende elstyr oppe på tagbagagebæren, og i Storstrøms Amt er der en lov, der forbyder al kørsel med levende elstyr tirsdag, torsdag og lørdag. Og da jeg så kommer kørende sådan lidt syd for Borse runddel, så vågner elstyret oppe på tagbagagebæren, og så får jeg panik og tænker, hvad skal jeg gøre? Men så kommer jeg i tanke om, at en af mine venner holder et kostyme, sådan, hvor man skal i noget tøj, som en karneval, så man tænker jeg, der er løsningen. Jeg kører derhen, jeg tager med, jeg tager en kød elstyret med, og så blander den sig mellem alle de udklædte, så er det ikke mit problem mere. Så kørte jeg derhen og gik hen og ringede på døren. Elstyret stod lige ved siden af, og værten kommer ud og åbner døren. God aften, siger jeg, må jeg have lov at præsentere Gitter og Erik Hartvisen, så går vi ind. Ikke? Og i starten, der går det meget godt. Elstyret blander sig mellem alle de andre, og det går fint. Det går selvom det er jo hurtigt slut med franske kartofler og peanuts. Fordi den her, der så nogen havde den aldrig, det kunne den godt lide. Så, men så klokken 12, så skulle der uddeles en præmie for bedste udklædning. Og første præmien gik til herr og fru Goldschmidt, et ældre jødisk ægtepar, udklædt som elstyr. Og anden præmien gik til elstyret, som jo også var, eller den har jo den, der var den mindre. Så Og elstyret synes jo, at det er meget uretfærdigt, og de bliver rasende og kæmper gevir mod gevir med herre og fru Goldschmidt i dagligstuen. De slår hinanden ud og ligger bevidstløs nede på de her gulvtæppe. Så tager jeg elstyret og styrter ud af huset op på tagbagagebæren og stadig ned over Storstrømsbroen, men det var herre og fru Goldschmidt. Jeg kører altså rundt med et ældre jødisk ægtepar oppe på tag, og i Storstrøms Amt, der er der en lov, der forbyder alt tirsdag, torsdag og jo i særdeleshed lørdag. Og så næste morgen, så vågner herre fru Goldschmidt i Knuttenborg Dyrepark i et elstyrkostyme. Elstyret derimod er flyttet ind i en rødstens murmestervilla på Jungs Hovedvej. Og det er der, jeg er inviteret til karneval.